Okay, vi skal have bevist for sinusrelationen. Formlen går således. Sinus til vinkel A er divideret med A er lige med sinus til vinkel B, som er divideret med B, og sinus til vinkel C, som er divideret med C. Det kan også omskrives til, at A divideret med sinus til vinkel A er lige med B, divideret med sinus til vinkel B, som igen er lige med C, divideret med sinus til vinkel C. Det er altså så også formlen for sinusrelationen. Jeg vil gerne vise jer to måder, hvordan man kan bevise sinusrelationen på. Den første, den kommer til at være, hvor jeg indsætter en højde, en falsk højde på grundlinjen. Den kommer til at være 90 grader. Altså det ved, kommer den til at stå vinkelret. Den anden kommer til at være ved hjælp af formlen for trekantens areal, altså en halv gange højde gange grundlinje, som jo så også kan omskrives til en halv gange A gange B gange sinus til C. Godt. Den første bevis, vi gerne vil sige, den går således. Vi har formlen for sinusrelationen. Og her indsætter vi altså en højde, og så får vi en anden formel, der hedder, at H er lige med C gange sinus til A, og H er lige med A gange sinus til C. Da de begge er lige med H, så må vi altså sætte de to ligninger lige hinanden. Så det vil sige, at C gange sinus A og A gange sinus til C vil blive lige hinanden. Og det består således. Når vi har det, så kan vi dividere med A og C på begge sider. Og så får vi altså en ligning, der hedder C divideret med C ganget med sinus til A divideret med A. Og vi får således på den anden side A divideret med A ganget med sinus C divideret med C. Her der kommer vi så til at sige C og C vil så gå ud med hinanden i første del af ligningen, og A divideret med A vil så gå ud med hinanden i den anden del af ligningen. Og det vil sige, at vi vil være tilbage med en ligning, der hedder sinus til A divideret med A lige med sinus til C divideret med C. Og det vil sige, her har vi dermed bevist sinusrelationen. Det andet bevis, jeg vil sige for, det er, hvor vi som sagt indsætter arealet, og det gik som sagt en halv gange højde gange grundlinjen, som så også kan omskrives til en halv gange A gange B gange sinus til C. Okay, så har vi den første form for arealet. Den går så, at arealet, når vi bruger sinus til C, den går en halv gange AB gange sinus til C. Og så kommer arealet, når vi bruger sinus B, og arealet, når vi bruger sinus A. Da de alle sammen rent faktisk er lige arealet, så vil det sige, at vi rent faktisk også kan sætte alle de her ligninger lige hinanden, ligesom vi gjorde i foregående bevis. Og det vil sige, at vi får den her ligning, der hedder en halv gange B gange C gange sinus til A, er lige med en halv gange C gange A gange sinus til B, som så igen er lige med en halv gange A gange B gange sinus til C. Da der først og fremmest er halv i alle led, så kan vi lige starte med at dividere med en halv, fordi så får vi den ud af alle ligninger, og den er fed at få væk. Så det vil sige, at vi ender med at få B gange C gange sinus til A lige med C gange A gange sinus til B lige med A gange B gange sinus til C. Det vi så skal gøre nu, det er at få opstillet, at vi gerne vil have sinus A til A divideret med A, og vi gerne have sinus B divideret med B, og vi gerne have sinus C divideret med C. Så det vi egentlig gør, det er, at vi dividerer med A, B og C i alle led. Og så får vi en ligning, der hedder B divideret med B gange med C divideret med C gange med sinus til A divideret med A, som så ikke er lige med C divideret med C gange med A divideret med A gange med sinus B divideret med B, som igen er lige med A divideret med A gange med B divideret med B gange med sinus C divideret med C. Det er masser af A, B og C det her. Vi ganger det her ud, og så får vi, at sinus A divideret med A er lige med sinus B divideret med B lige med sinus C divideret med C, og det gør vi, fordi at B'erne går ud med hinanden, C'erne går ud med hinanden i første led, C'erne og A'erne går ud med hinanden i andet led, og så har vi jo A'erne og B'erne, der går ud med hinanden i sidste led. Og derved får vi simpelthen formel for sinusrelationen. Og det vil så sige, her har vi så også bevist, at sinus til A divideret med A lige med sinus til B divideret med B er lige med sinus
C, dividend med C.